Hey everybody, what is going on, favorite vlogger? Second video of the day. Told you I would try to get more and more of these out. But for this video, it's going to be Danish because I got a comment here from somebody named Silas, and it's going to be Danish. So I apologize for those non-Danish folks out there. Y'all, like I say, just got to learn Danish. It's fairly easy in the beginning. Well, I should say the other way around. It's fairly difficult in the beginning because you don't know Danish, but as you go along, it gets easier. But let's get right into this question. Silas wants to know, it's a stout favorite vlogger. Jeg vil vide, hvordan hvorfor folk konstant blev at ringe til politi i USA. Fordi jeg var på en restaurant. I don't even know what the name of that is. På et eller andet restaurant, og der var en kunde, der var ikke tilfreds med deres regning, så begyndte jeg at råbe på hinanden, og jeg var faktisk gerne her. Hvorfor er det altid at ringe til politiet til sidst? Nå, Silas. For dem, der er danske, okay. På nu her. I US, jeg tror nok også, det er det samme, der ligger i Danmark. Det har det her, som de siger, the customer is always right. Nogle gange, det kan være, at kunden er ikke ret. Så det har det attitude, at kunden synes bare, at hvis kundeservice er ikke up to par, altså hvis jeg er ikke tilfreds med regning, med kundeservice, hvis jeg køber ind for noget, og det er for dårligt, og det ved jeg ikke. Men så synes de, at politi kan rette alt. Altså politi har magt, det kan man sige. Men jeg kan anbefale, at politi har ikke magt. Altså det hjælper ikke noget, hvis du ringer til politi. Det hjælper måske 2% af det hele, fordi politi kender et eller andet reglerne, at det er sådan lov, at du må gå sådan her, og du må gå ikke sådan der. Men tag bare for eksempel, hvis du er en kunde, og du er helt ikke tilfreds, at du har købt for eksempel en bærbar computer. Du har købt en bærbar computer i Fortex. Tag Fortex for eksempel. Og computeren virker ikke, og er muligt, bla bla bla. Normalt går du bare ind, og altså, hvis du er virkelig, virkelig, virkelig sur, så klager du bare. Men hvis du kommer ind altså, med en rigtig fin attitude, det er ikke nogen, altså, hey, på nu her, altså jeg har købt det her bærbar, det var kraften med dårligt, nej, det var bare dårligt, og jeg var gerne faktisk her, hvordan jeg kan få en ny en. Normalt 75% til 80, nogle gange 90%, så får du en ny en med det samme. Men, det kan synes bare, at det er resten. Det synes bare, det er kraftedeme for dårligt. Du giver mig en dårlig vare, og du ved, det virker ikke, og du bare tjener penge over det hele, og så er medarbejder er fuldstændig, så det hisser op. Og så så nu har du to mennesker, der hisser på hinanden. Så hvad er, så det synes jeg bare, at politiet er de tredje personer, som en tredje party, third party person, der kan komme ind og rette det her problem. Jeg fatter det ikke, hvorfor folk ringer til politiet. I don't know. It's just something they do. It's in our nature. I can't explain to you why. But nonetheless, det er kraftedeme dumt. Det er virkelig dumt, fordi de politi, det kan virkelig blive på en anden sted og lave på det rigtige måde deres job. Men nogle gange, det bliver nødt til bare lige at ringe til politi, fordi det kan være, at kunden har slået dem, og kunden har en våben, for eksempel en kniv, stikkepind og værs en pistol. That's just the way shit is. Så jeg kan ikke give dig en rigtig god svar, men altså, hvis du kommer til der situations, hvor en siger ja, og en siger nej, og I to fuldstændig, altså hisse op på hinanden, de bedste ting, du kan gøre, bare smil og sige, ja, okay, måske du har det ret. Men i virkeligheden, kunden er ret, men også på dem, der medarbejders måde, kunden måske 25% er ikke ret.
det bedste ting, du kan gå og lave, du tager kundens, hvis du er medarbejder, ja, selvfølgelig, hvis du er medarbejder, tag kundens navn, reklære det over, og så snak til din chef. Hvis du er kunden, så får du det samme. Tag medarbejders navn, hvad er det for nogle product, hvad er det som en hotline number, man kan ringe til, fordi du vil gerne snakke med et eller andet fra corporation. Fordi det kan være, at det der medarbejder ved faktisk ikke. Og så er du fuldstændig hisset op til en medarbejder, der ved slet ikke om det produkt, og hvorfor det virker ikke. Og så, now you look stupid. Så bare lige tage navn og produkt og product number og alt muligt. Og må jeg få en telefonnummer til corporate og management og et eller andet. Og snak bare pænt. Prøv lige, træk deep indånding og snak. Det er det. Don't call the police. That's just fucking stupid. You don't do it in Denmark. Why the hell would you do it in the States? I don't know. What are you gonna offer them? Donuts?